Den prisbelønnede sangerinde Sinne Eeg er på programmet, når vi i anledning af DK4's fødselsdag ryster op med lidt selvforkælelse. Come on, let's face the music and dance. A tune will be without the moon. I'll be a different tune. And there may be teardrops to share. Se koncert med Sinne Eeg, live fra Studie 55 på torsdag. Programmet vises i samarbejde med Horsens & Friends.